vaskeægte afhængighed. Når folk fortæller noget fra den gang, så er jeg sådan, ah man, det er ikke mig det der. Jeg havde bare syge stemmer i mit hoved, og det blev bare, det tiltog bare i styrke det der. Jeg fik bare at vide, at hvis de skulle stoppe de der stemmer, så skulle jeg stoppe med at drikke. Så gjorde jeg som alt muligt andet, så faldt jeg i, og så drak jeg lidt mere, og så stoppede, og så var jeg på Antabus. Du får bare nogle piller, som gør, at du får det rigtig, rigtig, rigtig svagt, hvis du gør det igen, ikke? Og den behandlingsform er ikke specielt løsningsorienteret på den lange bane, kan man sige. Jeg havde heldigvis nogle mennesker omkring mig, som godt kunne se, at de der fantomer der, som jeg var nogle gange, de var nok ikke den sundeste del af mig selv. Så jeg kørte ind igen med en masse psykologer og ditten datten, og de stillede mig det spørgsmål, hvem jeg var. Og det kunne jeg ikke lige svare på, så det har jeg brugt nogle år på at finde ud af.